Hvorfor har du kaldt serien Recapture? Ja, altså serien handler jo om, hvordan minder bliver til, øh, og om hvordan minder sådan, med tiden forandrer sig og finder nye udtryk og former. Øhm, så på den ene side så øh, er der jo sådan, den, den åbenlyse forståelse af ordet Recapture. Altså at man, man genoplever noget, eller at man indfanger noget på ny. Øhm, men samtidig så er der jo også en leg med den traditionelle forkortelse af Reply øh, indbygget i titlen fordi de enkelte minder i serien bliver præsenteret sådan i form af håndskrevne breve. Er de håndskrevne breve? Hvad er meningen med dem? Jamen altså, jeg har jo lavet en række visuelle repræsentationer af minder om, om afgørende øjeblikke, og så har jeg forfattet en kort litterær tekst til, til hver enkelt. Øhm, derefter så henvendte jeg mig til nogle af de personer, som på den ene eller den anden måde har været en del af mindet, øhm, og så bad jeg dem om at håndskrive min tekst. Så på den måde, der får hvert minde et unikt og intimt udtryk, samtidig med at gengivelsen ikke længere er låst til sådan mit snæve og egen udtryk. I stedet så gør dannelsen af minder til til en kollektiv proces. Var det svært at få de personer til at medvirke? Nej. Øh, serien kredser jo om. Øh, om sådan kærlighedens samlende kraft, øh, og, og på trods af, at de fleste enkeltværker i serien også bærer kærlighedens smerte i sig, øh, så har velviljen til at medvirke sådan kun understreget for mig, at, øh, at kærligheden mellem mennesker sådan på forunderlig vis altid lever videre, øh, selv efter brud øh, og selv efter dødsfald.